Nu vil jeg indvie jer i historien om en person. En svensk konstabel fra Sverige, som skød sig med en kanon. En svensk konstabel fra Sverige, som skød sig med en kanon. Han var lidt hissig i blodet, for resten god og rejæl. Nu havde han sat sig i hovedet, og han ville slå sig ihjel. Nu havde han sat sig i hovedet, og han ville slå sig ihjel. Han tømte sin brændevinsflaske og smed den på en bastion. Så krøb han med sabel og taske på hovedet i en kanon. Så krøb han med sabel og taske på hovedet i en kanon. Cigaren han havde i munden, til lunde benyttede han. Til da han var kommet til bunden, den tændte kanonen an. Til da han var kommet til bunden, den tændte kanonen an. Men bakkens og knebels barter sved først af den svenske rand. Derpå i tusinde parter konstablen splittedes ad. Derpå i tusinde parter konstablen splittedes ad. En finger blev fundet ved skagen, et øje og næsen ved lund. Et dygtigt stykke af bagen neddumpet i Øresund. Et dygtigt stykke af bagen neddumpet i Øresund. Fra Kronborg man det observerte, det gav en stor konfusion. Til staden de telegraferte en sejler af ny konstruktion. Til staden de telegraferte en sejler af ny konstruktion. Som lemmerne, bukser og kjolen blev spredt til lands og til vands. En bukseklap fandt man i Polen, men den var nok ikke hans. En bukseklap fandt man i Polen, men den var nok ikke hans. Men folk der på stedet beretter, og det må mærkes især. Han døde først dagen derefter af mangel på luft og på vejr. Han døde først dagen derefter af mangel på luft og på vejr. På print jeg har læst det i tiden, men sandheden simpel og nøgen er, at det er længe siden, så længe at det er løgn. Er, at det er længe siden, så længe at det er løgn.